Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en, jeg prøver en masse nye produkter, nummer 3 må det være. Det her det er nogle produkter, jeg har brugt nede i Berlin. Jeg filmer den lidt på forskud, fordi at jeg kan ikke vente mere med at prøve alle de her produkter. Så jeg synes egentlig bare skal komme i gang. Der er en hel masse, jeg skal prøve, men der er også nogle trin, som jeg ikke har købt. Altså for eksempel, jeg har købt en ny foundation, men jeg har købt en svamp, så ja. Hvis du ikke har set en af de her videoer før, som jeg har lavet, så er det basically, at jeg har nogle produkter, jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Jeg har swatchet dem. Det er egentlig det eneste, men jeg har ikke noget indtryk af dem, så det her det bliver egentlig en video fuld af førstehåndsindtryk. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med det første produkt. Som jeg altid gør, så tager jeg lige mine ører på her. Jeg har brændt mit ansigt, så jeg vil egentlig bare gå ind med foundation til at starte med. Og som jeg sagde i introen, så skal vi teste en ny svamp. Den er fra Real Techniques. Jeg er utrolig sen på den, jeg ved det godt. Men jeg vil gerne på at prøve en ordentlig svamp. Og så var de her de var okay billige nede i Tyskland. Mig og Maren, vi var dernede i Berlin. Jeg har lige været ude og gøre svampen våd. Jeg tror aldrig, jeg har prøvet sådan en blød svamp, den her. Den er blevet meget blødere, end hvad den er tør. Så det synes jeg er mega nice. Alle de svampe, jeg har prøvet, som ikke er hverken Real Techniques eller Beauty Blender, de er virkelig, virkelig hårde, om man gør dem bløde eller ej. Det her, det er den våde, og det her, det er den tørre. Så I kan godt se, de bliver ret større. Jeg vil egentlig bare bruge den store side, fordi det er det, jeg tænker er bedst. Nu hvor den ene, den er skrå og spids, så tænker jeg, at jeg vil bruge den store side. Ja, foundation. Den er virkelig, virkelig behagelig at bruge, og jeg er virkelig, virkelig overrasket, fordi at igen, de andre, jeg har prøvet, de har været mega hårde, så det bare har været sådan en klump sten, der blev trykket mod min hud. For krampe i armen er bounce. Den får min foundation til at lægge rigtig, rigtig pænt på huden, og den er bedre til at blende den ind, end en børste er, så ja, der er noget omkring den hype. Den er virkelig god, den her. Jeg er virkelig imponeret over den her, og den kommer jeg til at være rigtig, rigtig glad for, kan jeg mærke. Vi går ind med noget corrector og noget concealer, fordi at de her mørke rande under øjnene, de er real. Jeg savner, at jeg ikke har flere hænder. Jeg tænker, at vi også prøver den til noget concealer. Hvis den suger alle mine concealer, så bruger jeg nok den bedste. Så går vi ind med den her ende, fordi det er den spidse ende. Og så ser vi, hvordan den klarer. Jeg klarer den sådan okay. Jeg synes stadigvæk, at der er noget mørke rande. Men jeg er også meget træt for tiden, så det kan godt ske det derfor. Vi prøver at sætte det med noget puder, og så ser vi, hvordan det ser ud bagefter. Så har jeg en børste her, igen for Real Techniques, det er deres Blush Brush. Lige så bløde som alle de andre børster. Lækkert. Jeg tænker, vi skal prøve med noget bronzer først. Tap, tap, tap. Den er perfekt til at lægge bronzer, fordi den er stor og fluffy, og jeg kan godt lide at bruge en fluffy børste til min bronzer. Så det klarer den egentlig meget godt. Så det er, vi lige prøver at spot clean den her, og så kommer jeg tilbage. I'm back. Så vi skal ind med en blush, og det her det er en ny blush, som jeg købt i DM. Det er en fra Essence, og det er deres Mosaic Blush. Og jeg har den i nummer 10, Miss Floral Coral. Den er simpelthen så flot, så jeg tænker, at det var en meget fin farve her til foråret, fordi den har et shine til sig, den er sådan en ferskenfarve, sådan en koralfarve, som jeg elsker. Så ser vi, hvor pigmenteret den her. Nu har jeg godt nok taget lidt meget mere på, end jeg ville normalt, men lad os se. Den er flot. Jeg elsker den her børste, den er så blød, og den rammer lige der, hvor den skal ramme. Det er virkelig flot blush, det her. Fuldstændig fin farve. Den er jeg imponeret over, den her. Den er virkelig, virkelig flot. Så skal vi til noget øjenbryn, og den her, den er fra Benefit, og det er deres Grooveproof Brow Pencil. Og jeg har den i nummer 3. Jeg har så længe gerne vil prøve den her, og jeg glæder mig helt vildt meget. Indpakningen, den ser sådan her ud, hvis du ikke allerede er bekendt med det. Den har en spoolie på den ene ende, og så har den selvfølgelig selve produktet i den anden ende. Og det her, det er sådan en trekantet brynspensel, kan man godt sige. Så den er lidt større end de der bitte små øjenbrynsblyanter, man kan få som en twist-up, og man kan twiste den op og ned, så det er et plus. Umiddelbart så er det et meget godt farvematch. Det er meget pigmenteret, så man skal faktisk passe en lille smule på. Altså, det går 100% stærkere med at bruge denne her, end det gør at bruge en
en puder eller noget andet, fordi jeg føler, at den her, den fylder min bryn ud rigtig, rigtig hurtigt, og den sidder pænt næsten med det samme. Og den her skulle, den er faktisk virkelig god. Jeg er faktisk overrasket over den. Indtil videre, der har jeg kunnet lide alle produkterne, og det sker ikke særlig tit. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå videre til øjenskygge, og så ser vi, hvad der sker. Jeg har allerede prøvet min øjenlåg helt til starten, så det er egentlig gjort. Så nu vil jeg prøve at påføre noget Maybelline Color 2 i Metallic Pomegranate. Og det tænkte jeg egentlig, jeg ville gøre først. Og så vil jeg prøve at tone den ud bagefter, så se hvordan den er at tone ud. Jeg er ikke i tvivl om, at den er nem at tone ud, fordi det plejer Color 2 at være. Jeg vil egentlig bare prøve at påføre den her over hele mit øjenlåg. Og hvis I ikke kender den, så er den virkelig flot. Lige prøve lige at swatche her. Den er så flot. Oh. Shit, den er flot. Og som jeg sagde før, den er utrolig nem at tone ud. 100% approved. Den er virkelig, virkelig, virkelig flot. Men hvis man toner for meget inden, så kan den godt blive lilla. Så hvis man gerne vil have den der cranberry farve, den bliver der, så skal man ikke arbejde mega meget med den. Så skal man i hvert fald arbejde med den, så den toner ud, og så lave sådan en ekstra lag sådan ind på midten, hvor man ikke arbejder for meget. Jeg har nogle forskellige øjenskygger, jeg gerne vil lege med i dag. Jeg har nogle fra Kiko, hvor jeg tænker, at den her den kan være mega flot, sådan all over the lid, eller sådan en yder V eller sådan et eller andet. Så har jeg min lille Maybelline Quartz, som jeg købte, og så har jeg faktisk også min Nils Jord palette, som jeg fik i fødselsdagsgave, jeg faktisk ikke har leget med endnu. Det er ikke så godt. Gået 5 måneder siden min fødselsdag. Jeg vil prøve at gå ind med den første farve her. Det er sådan lidt en taupe-agtig farve. Og så vil jeg prøve at blende min Color 2 en lille smule ud i kanten, så vi får en lidt kølig overgang. Selve det her spejl, der er i den her Nils Jord palette, det kan jeg ikke bruge til noget som helst. Den er simpelthen for lille. Så jeg går bare tilbage til denne her. Og så det er bare min pensel, når jeg har brug for det. Jeg tænkte, at på hele øjenlåget oven på den her Color 2 enten tørrer helt vildt, så vil jeg putte min Kiko øjenskygge på, og den er i nummer 54. Og det er deres nye indpakning, der er sådan firkantet med en magnet. Super flot. Og det her det er den flotteste lille cranberry-agtige farve. Jeg vil lige swatche den ved siden af her. Jeg har tænkt, at den kunne være virkelig, virkelig flot oven på den her Color 2, så det er det, jeg vil prøve i dag. Tag en blenderbørste, som jeg godt lige kan lide at bruge generelt. Jeg bruger næsten kun blenderbørster. Og så putter vi den på. Den gør bare alt muligt godt lige nu. Åh gud, den er flot, mand. This is giving me life. Shit, den er flot. Jeg kan næsten ikke finde ud af, hvad det er, jeg skal gøre lige nu. Jeg tænker, at jeg tager en lille bitte smule af det på en anden blenderbørste, og så vil jeg lige blende den ud. Jeg synes lige, vi skal putte noget under øjet nu, hvor vi er i gang med den der farve. Lille børste fra W7, jeg har. Og så putter vi den lige ned under øjet også. Jeg vil være glad næsten bare med den her farve. Shit, den er flot. Og så går vi ind med den her taupe farve igen. Og så blender vi lige ud. Vi tager en e.l.f. Eyeshadow Sea Brush, og så prøver jeg at tage denne her lilla farve og putte i mit på det eneste øjenlåg. Så, den eneste del af øjenlåget. Den ser mere brun. Den ser mere brun ud på min børste. Hvorfor? Åh, ja tak. Det er langt siden, jeg har kunnet lide min øjenskygge så meget, som jeg gør lige nu. Shit, det er flot. Vi tager den her farve, som er sådan en lys champagnefarve, som jeg tænkte, den kunne være rigtig flot i sådan i inner corner. Ja, og jeg havde ret. Åh, shit. Den her palette, ikke? Hvor er det synd, at de laver dem til limited editions. Skal vi ikke lægge den her væk lidt, og så bruge noget fra den her kort? Jeg tænker, jeg vil bruge den lidt mørkere farve, og så putte i mit ydre V. Nummer 4, der er i den her palette. Real Techniques Base Shadow Brush, som jeg er vild med til mit ydre V. Jeg tager bare en lille smule. Så
Så tager vi en helt ren børste, og så blender vi lige kanten lidt. Jeg synes ikke, jeg føler for noget eyeliner lige nu, så jeg tænker, at vi putter noget mascara på, og så kan vi prøve nogle falske øjenvipper, som jeg har prøvet. Eller som jeg har købt. Jeg bruger bare min W7 øjenvippevugger, som jeg faktisk er mega glad for. Og den koster ingenting. Den koster 25 kroner eller sådan eller noget. Så tager vi min Maybelline Lash Sensational Mascara. Putter vi et lille lag på. Jeg fik jeg købt den her. Det er min Trended Up Metallic Kajal. Den er så flot, den her. Jeg lige prøver at swatche den her. Sådan en rigtig flot kobberfarve. Nej. Jeg føler ikke, at det giver så meget lige nu. Det var dem her, vi kom fra. Det er nogle falskvipper, jeg køber i Claire's. Og dem her, det er nogle faux lashes, som er falske. Claire's øjenvipper. De har et tykkere bånd, så for os, der ikke går med det så tit, de er meget nemmere at styre. Og de kommer med en lille lim, som vi vil bruge. Igen, jeg er ikke mester til øjenvipper, så jeg er ikke mega god til at bruge dem. Den her, den er gennemsigtig. Det plejer de faktisk ikke at være. De plejer at være hvide, det her lim, der hører med. De er på. Den gik bedre anden gang end den der, og gjorde, den sidder en lille smule skævt, men jeg kan simpelthen ikke overskue og sætte den bedre på, for jeg synes, de sidder fint i forhold til, at jeg overhovedet ikke gør det her dagligt, eller hvad, jeg gør det en gang hver anden måned, et eller andet, hvis ikke mere sjældent. Så nu tager jeg lige noget mascara på de nederste vipper, og så er vi klar til nogle læber. Lad os få nogle læber på. Jeg har en MAC læbestift, og så har jeg en NYX Lingerie læbestift. Den her NYX Lingerie, den er i Satin Ribbon, ja. Og min MAC læbestift, den er i Brave. Og det er sådan en Morvi. Jeg tænker, jeg vil prøve begge to, og så jeg kan vise jer begge dele og prøve begge dele. Ja, det er fuldstændig min farve, det her. Det er... Der er ingen tvivl overhovedet. Den her læbestift, den er cremet, den... Jeg har lige min farve. Den er morvi, den er ikke for pink, den er ikke for nude. Den har den her satin finish, så den er ikke mega glossy, men den er heller ikke mat. Så jeg synes faktisk, den er super, super, super flot. I love this. I love this a lot. Min læber er utrolig tør, så jeg ved faktisk ikke, om det er en dårlig idé at prøve den der liquid lipstick. Men nu gør vi det alligevel. Mine læber, de kan virkelig ikke lide dem lige nu, men det er fordi, de er mega tørre sådan herinde. Den har kævet en lille bitte smule. Det er en rigtig nude læbestift, og den har nogle pinke undertoner, hvilket er rigtig, rigtig godt, for jeg kan ikke lide, når de bliver for sådan brun, orange nude. Farven, den er virkelig, virkelig god til mig. Den sætter så rigtig fine linjer på mine læber, men det gør alle liquid lipsticks, så det blamer jeg den ikke for. Og den krakelerer en lille bitte smule her på inderrimmen. Men det er fordi, jeg har mega tørre læber, så jeg blæmer den ikke. Fordi Maren, hun købte den også, og den er også rigtig, rigtig pæn til hende. Nude læbestift, de ser en lille smule anderledes ud på hende, end det gør på mig. Men jeg synes faktisk, den ser ret god ud på mig, hvis jeg skal være helt ærlig. Og sidst men ikke mindst, vi tager noget Finish Setting Spray, bare fordi vi kan. Det var alt for den her video. Jeg håber, du kan lide den, og... Jeg elsker at prøve en masse nye produkter, og jeg er mega tilfreds med, hvad jeg fik ud af det. Og de fungerer bare rigtig, rigtig godt sammen, alle de her produkter, hvilket er virkelig, virkelig exciting. I den her video, der har der ikke været nogen produkter, hvor jeg faktisk ikke kunne lide dem. Hvilket er ret stort, fordi der plejer altid at være et eller to produkter i de her videoer, som jeg ikke kan lide. Så det er mega succesfuldt den her gang. Så ja, jeg håber, du kunne lide den her video, og jeg håber, du har lyst til at se flere. Så hvis du godt kunne lide at tænke dig at se flere, så giv den her video et like eller skriv ned i kommentarerne. Så håber jeg egentlig bare, du har lyst til at følge mig på de sociale medier her på skærmen, og links vil være ned i beskrivelsesboksen. Jeg vil selvfølgelig skrive alle produkterne ned i beskrivelsesboksen. Og ja, så håber jeg egentlig bare, du har det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video.